Thomas Frank, Superligaen står lige for døren. OB, udebane, en svær kamp. Hvordan ser du det opgave umiddelbart? Jamen, OB er et hold, som vi har rigtig stor respekt for, som vi synes på deres bedste dage spiller noget af det bedste fodbold i Superligaen. Det viste de rigtig meget i den sæson, de blev Danmarksmester, men synes også, de viste det momentet i løbet af efteråret. De er rigtig godt organiseret, og og arbejder rigtig, rigtig hårdt over hele linjen, og rigtig giftige på de omstillinger, som de kommer i. Jeg synes, at de sidste kampe, vi har spillet mod OB, har været rigtig lige. Det har været nogle rigtig gode fodboldkampe, hvor begge hold gerne vil dominere kampen på bolden, og det tror jeg også, vi kommer til at se på søndag. Men begge hold vil også sørge for at have en kompakt defensiv, og så ser man ikke slå modstanderen ihjel på nogle omstillinger. Så det kan sagtens blive udtrykket i kampen på søndag, at det bliver de små detaljer i specielle omstillinger, standarder, som kommer til at afgøre den kamp her. Jeg ved, I arbejder netop meget med den her med at få styr på den defensive organisation, også blive endnu farligere på både standarder og omstillinger. Hvor synes du, I står i forhold til det arbejde, I har haft nu, hvor det skal eksekveres mod en modstander, hvor der er point på spil? Jeg synes, vi står stærkt. Altså, et er selvfølgelig træningskamp, og andet er så spil om de her rigtige, vigtige point. Og vi glæder os helt vildt til at komme i gang med at spille om det, og få lov at spille om noget. Men det er klart, at vi tager da den selvtid, som det også giver. Altså, alle kampe skal vindes, også træningskampe. Af de sidste tre træningskampe har vi spillet til 0, med noget af det, der ligner noget startelver. Og givet meget, meget få chancer væk, men samtidig skabt chancer den anden. Og sit bare mere stabile, mere fast i kød ude i alt, hvad vi foretager. Så det er den tro og den overbevisning selvtid, vi tager med ind til kamp på søndag.